stigen. Til det der skal vi bruge nogle elastikker, dit board og din pen. Når man laver stigen, er det nemmest at forskyde en række, den midterste her, fremad, så du har hullerne væk fra dig selv. Så starter man ved at tage dem på fra neden her. En på den side, og en på den anden side. Sådan. Så tager du den nye farve, eller den samme, hvis det er det du vil, og kører opad. Sådan fortsætter du hele vejen op. You're insecure, don't know what for. You're turning heads when you walk through the door. Don't need makeup to cover up. Being the way that you are is enough. Everyone else in the room. I slutningen skal du huske at få den ind til midten igen, som vi gjorde nede i bunden. Så skal det gerne det sådan her ud. I det næste step, der skal vi have dem lagt over her. Hele vejen hen. Det er meget vigtigt, at de første 3, der kommer ikke nogen på dem. Så skifter du farverne, ligesom du har gjort på det andet stykke. Husk at lade de sidste 3 være. Så skulle det gerne se sådan her ud. Nu har jeg fundet nogle sorte til den midterste række her. Her der starter vi helt nede i bunden, lægger den på og tager den op til den næste knop. Lægger den på og tager den op til den næste. Sådan gør vi hele vejen op. Husk at komme hele vejen op. For at gøre det lidt nemmere for mig selv, så presser jeg det lige lidt nedad i det hele. Sådan. På det næste step, der skal vi vende bordet. Vi starter med at tage en sort elastik og lave det til et 8-tal. Så sætter vi det på den nederste knop. Så tager du med ryggen af din pind og fjerner de 2 sorte, vi lige har lagt på, og får fat i den sorte herinde. Og rykker den fremad. Så får vi fat i den sorte her, og rykker den fremad. Sådan skal vi gøre hele vejen op. You got it wrong. To prove I'm right, I put it in a song. I don't know why you're being shy and turn away when I look into your eyes. Everyone else in the room. Så skal du gerne se sådan her ud. Jeg river den ned igen, for at gøre det nemmere for mig selv. Til det næste step, der vender vi bordet igen, så vi nu har hullerne længst væk fra os. Vi tager de samme farver igen, og lægger dem tværs over. Ligesom vi gjorde før. Everyone else but you. Baby, you light up my world like nobody else. The way that you flip your hair gets me overwhelmed. But when you smile at the ground, it ain't hard to tell. You don't know. Husk ikke at gøre det ved de sidste 3. Der skal du gerne se sådan her ud. Til det næste step vender vi bordet igen, så hullerne er ind mod os selv. Her tager vi den farve, som vi har til at være her. Jeg har den blå. Gør det samme, hvor vi laver et 8-tal. Og sætter den på.
tager vi vores pind, skubber den blå væk og den sorte, og får fat i den blå, vi har til at være herinde. Og får den frem til pinden, hvor den kommer frem. Det samme gør vi over i den anden side. Skubber den blå og den sorte væk med ryggen, og får fat i den blå, som hører til herover. Så starter vi med at skubbe de to blå væk, få fat i den lyserøde, og skubber fremad. Skubber den lyserøde væk, får fat i den blå, og skubber fremad. Sådan gør vi hele vejen op. Når vi kommer til enden, får vi fat i den blå, der er her, og tager den ind til midten. Husk at gøre det over i den anden side også. Like nobody else, the way that you flip your hair gets me overwhelmed. But when you smile at the ground, it ain't hard to tell. Husk, at når du kommer til slutningen, skal den ind til midten igen, ligesom i den anden side. Jeg river det lidt ned, for at gøre det nemmere for mig selv. Så skal det gerne se sådan her ud. Til det næste step, der vender vi bordet igen, så hullerne de er længst væk fra os. Her tager du din pind, stikker den igennem her, for at sørge for, at den er igennem alle elastikkerne, og så fanger du en sort, som du tilføjer. Her er det nemmest for dig, hvis du vender den rundt, så krogen den vender indad. Får den op igennem, og sætter den på pinden. Sådan så de ligesom er samlet. Så skal du gerne have til at sidde sådan her. Nu er armbåndet egentlig færdigt, og vi skal til at pille den af. Her er det en god idé at bruge lidt ekstra tid på det, så vi ikke kommer til at ridse elastikkerne på kanterne her, sådan så de springer. Så piller vi simpelthen elastikkerne op over. Sørg for, at de alle sammen kommer med. Og det gør vi egentlig ved det hele. Nu er armbåndet egentlig færdigt. Som I godt kan se, så er armbåndet jo slet ikke stort nok. Så vi skal lave en forlængelse. Jeg beholder bare lige armbåndet på mine finger. Bare lige sådan, så jeg ved, hvor jeg har den. Jeg vender bordet igen, så hullerne er længst væk fra mig. Her tager vi nogle sorte og begynder at sætte på opad. Du kan tage 4, 5 eller 6, lige sådan, hvad der passer til dit håndled. Og så sætter du armbåndet i forlængelse af den. Sådan. Nu tager du din pind igen, og det er lige meget, at den stadigvæk hænger fast i armbåndet.
at få fat i den elastik, som der nu sidder herinde, og få den foran. Sådan skal du egentlig gøre med dem alle sammen. Den sidste kan du have meget fordel i, hvis du lige strækker den ud. Så det ser sådan her ud. Så sætter vi vores lille klips her på for enden her. Så kan du egentlig godt rive det af. Husk at være meget forsigtig igen, så du ikke kommer til at ridse nogle af elastikkerne, så de går i stykker. Sådan. Nu skal vi have dem sat sammen, så vi skal have den her på hernede igen. Det gør jeg ved at strække den her ud igen, så det bliver lettest for os selv. Så tager du den her klips og sætter dem på. Husk at få begge med. Så er armbåndet egentlig færdigt, og vi har lavet vores lille forlængelse heromme. Sådan.